arbejde i dag, eller ude at købe ind, eller hvad vi skal kalde det, et eller andet. Men i hvert fald den der ene gang om ugen, hvor jeg tager ud og henter overskudsmad. Når jeg er heldig at få en tid, fordi man skal være super hurtigt. Jeg har sådan noget med, det er 5 minutter før man skal melde sig til. Der har jeg en alarm, der ringer. Og så står jeg klar med telefonen i 5 minutter, klar inde på den der side, fordi så lige snart man skal melde sig til, så er det bare nu, og alligevel så kan jeg risikere, at jeg ikke når at få en plads. Det er desværre sådan, det er efterhånden. Mens jeg lige finder den først frem. Se, det har været mors dag. Den her har jeg fået af mine børn. Du har heller ikke så mange børn, jo. Det er blevet til et par stykker efterhånden. Jeg skraver dem til mig. Nå, det gør vi åbenbart også med grønne ting, for det får vi en del af her. Broccoli. Skal vi have. Vi skal igen leve lidt af savoykål. Og det kan jeg så sige, at vi skal rigtig meget. For vi har faktisk stadig mere tilbage fra sidste uge. Nu har vi noget her. Det er fint. De mørkegrønne grøntsager, de er gode. Forårsløg, som har antaget en lilla farve. Men det er også dejligt, så er der lidt farvespil i. Porre til de næste 14 dage. Det er sådan en jubilæumsporre, vi har fået her. Jeg tror, der er nogen, vil sige, at når man er på YouTube og siger, at det er godt med meget grønne grøntsager, så skal man sige, hvorfor. Ja, men ved du hvad, det laver vi simpelthen en video om på et tidspunkt. Okay. Det tror jeg, vi gør. Jeg har da et flyt. Det kunne godt være, at det blev til en madpakke, når du skal i skole. Hvis vi er heldige. Jo, lige et øjeblik. Og heller ikke blive kold. Ja, sådan. Er der kaffe eller cola i? Der er kaffe. Jeg drikker stort set ikke cola. For det første, så koster det jo penge. Det gør kaffe også. Ja, men man må jo ligesom prioritere sine penge. Når ens budget ikke er så stort. Og kaffe er vigtigere end cola, og jeg er ikke så meget til søde ting. Ej, der er altså alt muligt her, der er ved at falde ud. Nå, men nu vil jeg ved penge, så jeg har jo det her madbudget på 175 kroner om ugen. Og i sidste uge brugte jeg ingen penge overhovedet. 175 kroner lige til ferieopsparingen. Så må børnene få en is. Blomkål. Nu får vi lige noget afdeling for melon i håb om, at det her ikke falder ned og fra hinanden. Det er altså lidt ligesom at stå med sådan en... Har du brug for en hånd? En pose julekugler eller sådan noget. Banan. Jamen så er der jo også frugt hjemme. Den her der. Tomater. Nu kommer der lidt, de er også lidt i løsdele, kan jeg fornemme. Men det er fordi, når man skal hjem med det her i 5C, ikke? Sammen med resten af verden, man skal hjem fra arbejde, så bliver man kastet rundt. Og det er rent held, når man ikke har det her liggende og trille ud over hele bussen. Svampe. Flere svampe. Flere svampe. Der er ikke så mange. Nej. En enkelt avocado. Det var godt. Kun en enkelt. Kun en enkelt til mig, jeg skal køre. Lidt mere tomat. Tomat og ætter tomat. Så er der jordskokker. De smager fantastisk. De er pisse irriterende at ordne. Men det er et luksusproblem. Fordi de er gratis, og jeg skal nok gøre det. Og det er mit job. Jeg har hele dagen til det. Hvad har vi så? Rødbeder.
Pfennikel. I kender den fra sidst. Det var den der var lidt lakrids, som der blev sagt. Det var det, der var for i dag. Det der, det er lidt affald. Det er så til hønsene. Men ja, dem har vi ikke nogen af. Til gengæld, så det kan være, at Sebastian vil have det. Nå, der var han jo. Hvad siger du til sådan en der? Han er jo sådan set ved at æde hele min køkkenhave. Har du en køkkenhave? Ja, det har jeg. Lad mig præsentere mine peberfrugter. Dem har Sebastian halshugget. Hvad er det der? Det er en tomat, det er en tiny tim, det er en busktomat, så den bliver ikke sådan kæmpe høj, ligesom dem der fra drivhusene og Friland. Så den kan godt klare sig lidt i en lejlighed, specielt hvis man ikke har Sebastian. Ja, men se lige kartoflerne derovre. Det er meget sejt. Mm. Og de har overlevet. De har overlevet, men de er startet med, det er som en af mine venner, så smart kaldt for kattens værn. Så sidder sådan nogle pinde nede i, for han ikke skulle bruge den som toilet. Så kattens værn. Godt på kartoflerne. Men han kan ikke lide purløg. Nej, til synligheden ikke. Han har prøvet at tygge lidt i dem. Og hvad er det der derovre? Det er en basilikum. Og en rosmarin. Så har vi ikke mere køkkenhave, det er meget godt. Her i køkkenet. Ja. Der er også lidt i soveværelset, og lidt i stuen. Og ja. Herregud. Ja. Ja. Nå, men jeg vil kaste mig over og finde ud af, hvad jeg skal lave til aftensmad. Jeg kan afsløre, at det bliver noget med kylling. Det har jeg taget ud af fryseren. Og så tænkte jeg, så finder jeg nok noget blandt det her. Hvor meget tror du alt det her, det var kostet, hvis det var, du havde købt det? Det er et super godt spørgsmål, fordi det er jo 100 år siden, jeg har brugt penge på mad. Så det... Altså, det aner jeg ikke. Jeg aner ikke, hvad ting koster. Ja. Det... Altså, når jeg virkelig skal vide det, hvis jeg skal lave madplaner, eller lave et eller andet, hvis vi skal holde et større arrangement, hvor jeg er nødt til at købe mad, så taster jeg det hele ind på en af de der supermarkeds-apps, som om jeg vil bestille det, fordi så kan jeg se, hvad prisen er. Men det er jo altså ikke noget, der foregår så altid. Så jeg ved det ikke. Altså, jeg aner det ikke. Jeg tror, at jeg på et tidspunkt har set sådan en plastikbøtte i Netto med sådan nogle her til 25 kroner eller sådan noget. Avocado, det er vist også ret dyrt. Melon er også ret dyrt, ikke? Jeg ved slet ikke, hvad sådan noget jubilæumspro koster. Jeg anede ikke, man kunne få det i Danmark. Men det kan man åbenbart. De må være importeret fra USA. Der er alting meget større. Det er det nok ikke. Okay, jeg kommer tilbage, når jeg har fundet ud af, hvad vi skal spise.